Hej Hans, tak for din mail. Du skriver, at du har fået en lille ny ung kat, som skal bo sammen med den gamle. De har boet sammen i et stykke tid og er ellers blevet glade for hinanden efter at være uvenner i starten. Nu har den unge så været hos dyrlægen og er blevet kastreret, og efter han er kommet hjem, så er de blevet uvenner igen, og du spørger, hvad der kan være galt og hvor lang tid der vil gå. Det er meget almindeligt, når en kat fra en gruppe har været ved dyrlægen, at så gruppen ikke fungerer særlig godt, når katten kommer hjem igen. Når katten har været i narkose, så er dens kropssprog helt anderledes, end det ellers er. Spillet i ørerne og spillet i halen er ikke det samme. Balancen er ændret, og i det hele taget så er katten påvirket og opfører sig anderledes, end den ellers plejer. Og det vil sige, når katte de snakker med hinanden, gør de det rigtig meget med kropssprog. Og når kropssproget er ændret på den måde, så taler den pludselig et helt andet sprog. Derudover så lugter den formentlig også anderledes, enten lugten af dyrlæge eller lugter af de mennesker, den har været i hænderne hos. Og det kan også betyde rigtig meget for katten. Og det betyder altså, at der kan opstå et skænderi, indtil at den kat, der har været hos dyrlægen, er blevet sig selv igen. Og det kan være en fordel at holde dem adskilt lige, som den kommer hjem, spærre den inde på toilettet for eksempel, eller ind til dagen efter, sådan at de ikke når bliver rigtig meget uvenner. Og det er også rådet, selvom de er blevet uvenner, at holde dem adskilt et halvt eller et helt døgn, indtil at tingene har dæmpet sig lidt, og så prøve at føre dem sammen igen. Hvis de først er blevet rigtig uvenner, så kan der godt gå både en uge og 14 dage, før de sådan bliver rigtig gode venner, og de kan være nødvendigt at holde dem adskilt i en periode. For eksempel når du ikke er hjemme, eller om natten, når du ikke kan holde øje med dem. Håber det svarer på de spørgsmål, eller så er du velkommen til at stille flere spørgsmål i kommentarfeltet her under videoen.